Jeg synes Papier mod Vejle, bedste målet. Ja, det er helt sjukt, når man sparker den ind med ytsiner. Det var helt sjukt. Til dybden lærer jeg, det er PPL. Og det var det flot. Og de boldrer sig offensivt, efter København spiller det. Midtjylland, Nebabakar, 93. minuten. Det er kanskje største øjeblik. Haukon mot Randers kanskje. Det var... helt vildt.